keeper. Ja, det er klart. Er det fod okay? Feedbacks? Ja, det skal jeg have det gratis. Vi kan få en lille smule lige der. Ja. Prøv at se, der holder jeg et sok. Der er også feedbacks her, hvis jeg har brug for det. Oh shit! Ej, der er min skygge. Hallo. Jeg er sindssygt tørt. Okay, jeg misser bare helt klart, men altså. Ja, ej, du ramte ikke engang multijuicen. Altså, vi er på multibanen med en multijuice, hvor vi spiller multibold. Okay, nej, det er ikke. Ja, hvad er multibold egentlig, Andreas? Altså, multibold, det er ikke noget. Det er bare noget, jeg lige fandt på. Ja, der var! Og voice crack på fuld smart. Hvad? Ja.